Velkommen til Åbent Hus på Bykom Landbrugsskole. Jeg hedder Lotte Ibsen og er uddannelseschef her på stedet. Og jeg vil fortælle lidt om vores turboforløb nu, som er et specielt tilrettelagt forløb, vi har for elever, der kommer og har en gymnasial baggrund eller har lavet et eller andet andet før, som gør, at man kan få afkortet sit uddannelsesforløb. Og det vil jeg starte med lige at præsentere lidt omkring. Ja, som sagt, orientering om vores turboforløb. Og forløbet er tilrettelagt med udgangspunkt i, at de elever, der kommer på forløbet, de allerede har gennemført en gymnasial uddannelse eller en anden ungdomsuddannelse, som for eksempel kunne være en håndværkeruddannelse eller noget, som typisk så vil give merit for nogle ting ind i landbrugsuddannelsen. De elever, som plejer at gå på det her turboforløb, det er nogen, som enten gerne vil læse videre, for eksempel til dyrlæge, og så tænker, når nu jeg skal ud og arbejde i det fag, så kunne det være godt, udover at jeg har min gymnasiale baggrund, så også at have noget praktisk kendskab til det erhverv, som man sådan skal arbejde med, selvom man ikke skal direkte ud i primærerhvervet. Så en del af de elever, der går på turboforløbet, de gør det, fordi de har en plan om, på lidt længere sigt vil de gerne læse videre og bruge deres gymnasiale uddannelse til det. Der er også en del elever, som tager turboforløbet, fordi de har gået i gymnasiet, og det gjorde de måske, fordi de tænkte, jeg er ikke helt sikker på, hvad jeg skal sådan på den lange bane, eller jeg kunne godt tænke mig at gå i gymnasiet, fordi det måske giver mig nogle kompetencer, jeg også har brug for i landbrugserhvervet, eller sådan for en sikkerheds skyld, hvis jeg nu tænker, at jeg skal skifte på lidt længere sigt. Men som ligesom tænker, det er primært, hvad jeg gerne vil ud og arbejde i, så jeg har taget gymnasiet for en sikkerheds skyld. Så kommer der selvfølgelig også nogen på forløbet, som har startet med at tage en anden uddannelse, for eksempel tømrer eller elektriker eller et eller andet, og som så er begyndt at arbejde i landbrugserhvervet, og som så tænker, jeg vil egentlig gerne have uddannelsen. Jeg bliver nødt til at lære lidt mere for at kan blive i det job, jeg måske allerede har. Så det er sådan lidt en blandet flok, som starter på forløbet. Og grunden til, at vi kalder det turboforløb, det er jo så fordi, at man får en kortere uddannelsesforløb på landbrugsuddannelsen, fordi man kommer med noget i rygsækken i forvejen. Og når vi snakker om elever, der kommer fra gymnasiet, Så er den afkortning, man får, det er, at et normalt 20-ugers grundforløb, det bliver kortet ned til et 10-ugers grundforløb. Og så vil man få typisk 4 ugers afkortning på hovedforløbet også. Det, vi sådan tager udgangspunkt i, det er, at de fleste elever, de kommer med nogle fag, som man kan få merit for i landbrugsuddannelsen. Det kunne være biologi. Det er ikke alle, der har det. Hvis man har gået på HHX, så har man typisk ikke haft biologi. Det kunne være noget fysik-kemi, man har. De fleste har matematik på gymnasiet. Alle har haft samfundsfag, alle har haft engelsk. Nogen har måske haft erhvervsøkonomi. Så det kan blive sådan lidt individuelt, hvad det er for nogle ting, man får merit for, og hvad det er, man eventuelt skal have af grundfag inde i landbrugsuddannelsen. Hvis man kommer med en anden erhvervsuddannelse, så er det lidt mere individuelt, hvad det er, man får afkortning for. Afkortningen af grundforløbet kan både være 10 uger, den kan også være kortere eller længere, afhængig af, hvor nært beslægtet den uddannelse, man kommer med, er på landbrugsuddannelsen. Så får man som udgangspunkt 2 ugers afkortning af hovedforløbet, og så får man merit for nogle af de fag, man kommer med. Man har en anden erhvervsuddannelse, så vil det jo typisk være nogle ting på grundforløbet, man allerede har haft, og som man ikke skal have igen. Så uanset hvad man kommer med i bagagen, så kigger vi på den enkelte elev og ser, hvad har du med? Hvordan kommer dit forløb til at se ud? Og det man så går ind til, det er jo, at vi starter turboforløbet i august måned, og der ligger det 10 ugers grundforløb. Hvis man kommer fra HHX, og ikke har haft biologi, fysik, kemi, så starter man lige med et lille 2 ugers turbo-turbo-forløb, hvor man har biologi og naturfag, inden man starter på
det 10 ugers grundforløb. Så kan man, som den her model viser, lave et samlet skoleforløb her, som varer fra midt august til udgangen af januar, hvor man tager både grundforløbet og hovedforløbet ud i et. Så er man på skole i cirka 21 uger. Så skal man ud i praktik, og det kunne være et forløb, hvor man har 2 års praktik, inden man kommer på skole igen. Fordi den afsluttende skoleperiode, anden hovedforløb, den ligger om foråret fra midt januar til sommerferien. Og når man kommer herhen, så er man færdiguddannet landmand, og turboforløbet har taget 3 år, hvor det normale, den normale uddannelse til landmand tager 4 år sådan i standardmodellen. Når man er færdig med anden hovedforløb, så kan man fortsætte direkte på landbrugets lederuddannelse, hvis man har lyst til det. Det kan også være, at man skal ud og arbejde noget mere her, eller skal videre til et eller andet andet. Det kunne være en model, hvis man nu ikke har noget, nogle uddannelsesaftale for eksempel, så kan man starte direkte her på grundforløbet, og hvis man gerne vil ud i den her lange praktikperiode. Forløbet kunne også være sådan, at man starter på det 10 ugers grundforløb, stopper, når grundforløbet stopper efter 10 uger, ved cirka efterårsferien eller udgangen af oktober, og så deler man sin praktikperiode op i 2 dele. En praktikperiode på 1 år, så kommer man tilbage og tager den afkortede første hovedforløbsdel ud i praktik igen, måske et andet sted, måske det samme sted, og så tilbage og afslutter anden hovedforløb. Det kunne også være en model. Man kan også godt starte uddannelsen med at gå i praktik. Hvis man har en uddannelsesaftale med en landmand, så kan man starte sit uddannelsesforløb med at arbejde ved en landmand i 1 år for eksempel, sådan at man er klar til at starte på grundforløb til august. Det kunne også godt være kortere tid, hvis man nu har en uddannelsesaftale, sådan at man arbejder i et forår op til sommerferien, hvor man så efter sommerferien starter på grundforløbet. Så det behøver sikkert være et helt år i praktik, men altså man kan godt starte med praktikdelen, hvis man nu for eksempel ikke har kendskab til landbrugserhvervet, eller tænker, jeg trænger til en pause efter det, jeg lige har lavet nu, gået 3 år i gymnasiet måske, eller lavet noget andet, nu vil jeg gerne ud og arbejde, og så får jeg noget praktisk erfaring, inden jeg tager skoleforløbet. Så der er faktisk mange forskellige modeller for, hvordan man kan sætte sit uddannelsesforløb sammen, og det afhænger jo også lidt af, hvad det er, man tænker, man skal videre til, eller hvad det er, man skal bruge det til. Standard optagelseskravene for at starte på landbrugsuddannelsen, de er, at man har karakteren 02 i dansk og matematik, enten fra folkeskolen eller på et højere niveau. Og det er klart, det optagelseskriterie, det er som regel ikke noget problem at opfylde, hvis man har taget en anden uddannelse først. Det er også sådan, at hvis man starter enten i praktik med en uddannelsesaftale, eller har en uddannelsesaftale under skoleforløbet, så behøver man ikke at opfylde karakterkravet. Hvis det er lang tid siden, at man startede på en ungdomsuddannelse, og man er 24 år eller derover, så skal man heller ikke opfylde karakterkravet. Så optagelseskriterierne for at starte på uddannelsen vil normalt være sådan en proforma-sag, når man kommer på turboforløbet. Og hvad er det så, man skal lave, når man går på turboforløb? Ja, først så tager man de 10 ugers grundforløb, hvor man har merit for biologi og naturfag inden i de 10 uger. Og som jeg sagde, hvis man kommer fra HHX for eksempel, eller en tømmeruddannelse eller noget andet, hvor man ikke har haft biologi, så skal man lige have 2 uger ekstra med det. Men ellers så går man 10 uger på grundforløbet, og der er ligesom 2 dele. Den store del, det der fylder allermest, det er jo, at man skal have undervisning i landbrugsfaglige emner. Og der kommer man hele vejen rundt omkring
de forskellige produktionsgrene og arbejdsopgaver, der er i det praktiske landbrug. Så det handler både om planter, det handler om husdyr med udgangspunkt i kvæg og svin, og det handler om teknikfag, maskiner, værkstedsundervisning. Og der er i forbindelse med det her en hel del fokus på arbejdsmiljø og sikkerhed. Det landbrugsspecifikke felt, det slutter af med en grundprøve, som man skal bestå, når de 10 uger de er gået. En væsentlig del af grundforløbet er også, at man opnår nogle certifikater, som tilknytter sig til det her erhverv. Og man skal have medicinhåndtering, paragraf 17, som er sådan et arbejdsmiljø ved svejsning. Så skal man have et førstehjælpsbevis. Og førstehjælp, det har man jo måske taget en gang i forbindelse med noget kørekortundervisning, men i uddannelsen her skal man have et 12-timers førstehjælp, og derfor så vil det være sådan, at de fleste de skal opgraderes i forhold til det, de havde, og derfor så skal man tage førstehjælpsundervisningen igen. Man skal have brandbekæmpelse, og så skal man have et MRSA-hygiejnebevis. Vi forestiller os, at de fleste, der kommer på turboforløbet, de i forvejen har kørekort til bil eller traktor, og derfor så indgår undervisningen i kørekort ikke på det afkortede forløb her. Hvis man så ikke har et kørekort, så er det lidt vigtigt, at vi lige får det at vide, fordi det er også et krav i uddannelsen, at man har det. Hvis man så for eksempel fortsætter direkte på første hovedforløb, når de 10 uger de er gået, så kommer der 11 ugers undervisning oveni i hovedforløbet. Og det fortsætter inden for de samme emner. Der er et stort fagområde, der hedder landbrugsproduktion, som har de samme emner, som man arbejdede med på grundforløbet. Nu kommer vi så bare et spadestik dybere og arbejder videre med nogle af de emner, vi startede med på grundforløbet. Og så kommer der noget nyt til. Plantebeskyttelse, det er den første del af sprøjtecertifikatet, man har på første hovedforløb her, hvor man har noget teoretisk undervisning, lidt praktiske øvelser, og så skal man til en prøve i sprøjtecertifikatet. Der er ikke noget krav om, at man skal bestå den, det behøves man ikke, men man skal deltage i undervisningen. Så har man et økonomifag omkring grundlæggende økonomi og grundlæggende forståelse af landbrugets økonomi, regnskab og hvad det er for nogle indtægter og udgifter, der påvirker det. Så har man et fag, der hedder bæredygtighed 1. Det er fordi, der kommer et bæredygtighed 2 på et senere tidspunkt. Det handler på første hovedforløb her omkring energi i landbruget. Energiforhold, energiforbrug, energikilder og hvordan hænger det sammen. Og så har man et fag, der handler om økologisk produktion. Det hedder økologi grundprincipper, fordi det handler om her er at forstå, hvad er det for nogle ting, som der er de særlige i økologisk produktion. Udover det her, som er obligatorisk for alle, så får man mulighed for at vælge en lille grad af specialisering, når man går på første hovedforløb. Så man kan vælge enten at specialisere sig i dyrehold, og her kan man vælge imellem enten kvæg eller svin, eller man kan vælge at specialisere sig mere i mark og teknik. Og det tager 2 uger ud af det valgfri område her. Så det vil sige, at man har sådan set en ret stor valgfri del på første hovedforløb. Man har også et valgfrit område, hvor vi har besluttet på forhånd, at det handler om nicheproduktion, og her har man mulighed for at vælge lidt ind på, hvad er det, man godt kunne tænke sig at dykke lidt mere ned i af nicheproduktioner. Det tager alt i alt 11 uger, det her. Og første hovedforløb afslutter med en projektopgave, som man enten kan afslutte og gå til assistenteksamen i, det vil sige, at man kan afslutte uddannelsen her efter første hovedforløb, plus at man skal have en praktikdel, og blive landbrugsassistent, eller måske afslutte og gå videre til noget andet uddannelse, eller man kan afslutte første hovedforløb med projektopgaven, og så ud i praktik med fokus på at gå videre på andet hovedforløb. Så der er ikke som sådan nogen prøve, man skal bestå eller afslutte på første hovedforløb. Det er bare et trin på vejen i uddannelsen.
Det er sådan, at de fleste elever også på turboforløbet, de bor på skolen, når de er under skoleforløb. Det skal man selvfølgelig ikke, men det er der rigtig mange, der gør. Så det, at Bygholm er en kostskole, fylder en hel del. Og det, som eleverne siger, når jeg spørger dem, hvorfor bor du her, hvad er det, der er fedt ved det, så siger de jo, at det er det med kammeratskabet. Det med at have et fællesskab med nogen, som har samme interesse, som man selv har, og som man kan hygge sig med efter skoletid, lave lektier sammen med, og få et godt venskab med. Det er selvfølgelig det, der fylder rigtig meget. Der er nogle forskellige aktiviteter på skolen om aftenen. Der er en lærer, der har vagt, og som sætter gang i nogle forskellige aktiviteter, som sådan er åbne for alle. Så det foregår på tværs af hold. Så man kommer også til at kende de elever, som går på nogle af de andre forløb, mens man er på skole. Og det er det, som eleverne siger, der er det fede ved at være her, når man spørger dem, hvorfor er Bygholm en god kostskole? Der er mange muligheder for, at man kan gå i hallen og lave noget spilbold, eller man kan træne i fitnesscenteret, eller man kan være med til, hvis der er nogle opgaver, der skal løses i skolens landbrug, at man lige kan få lov til at give en hånd med det, hvis man gerne vil det. Så de fleste elever vælger at bo i kostskolen, også selvom man måske ikke nødvendigvis har langt hertil, fordi det er fedt at være en del af et godt fællesskab. Det var oplægget omkring skoleforløbet, og hvis der er spørgsmål, de kan være helt specifikke omkring noget meget bestemt, eller de kan være sådan mere generelt, så er man velkommen til at stille spørgsmål nu. Spørgsmål om, hvornår det er, man skal have en uddannelsesaftale. Og jeg går lige tilbage til præsentationen. Og her på præsentationen, hvor man kan se grundforløbet og den model, hvor vi går direkte videre i hovedforløb, så skal man have en uddannelsesaftale herfra, hvor man starter på hovedforløbet. Det betyder, at man kan godt starte på grundforløbet uden at have en uddannelsesaftale. Og så skal man få en aftale med en landmand, som træder i kraft senest her, hvor hovedforløbet starter. Og det vil typisk være omkring den sidste uge i oktober måned, at grundforløbet slutter, så uddannelsesaftalen skal starte sådan omkring den 1. november. Og så skal aftalen gælde for hovedforløbet og praktikdelen. Måske helt frem til slutningen af anden hovedforløb. Hvis vi nu tager denne her model herover, så behøver man ikke at have uddannelsesaftale på grundforløbet. Men her, hvor man starter i praktik, der skal man så have en uddannelsesaftale, så går man i praktik og har en aftale, der gælder for praktikperioden plus et skoleforløb. Her kan man lave en ny aftale med en ny landmand, som gælder for praktikperioden og det næste skoleforløb, eller man kan have den samme uddannelsesaftale med den samme landmand igennem hele uddannelsesforløbet. Hvis man starter i den her model, så skal man jo have en uddannelsesaftale der, hvor ens praktikperiode begynder, og den skal gælde hele vejen til første hovedforløb er slut. Så kan man lave en ny, eller man kan fortsætte i den samme uddannelsesaftale. Når man har en uddannelsesaftale, så betaler lærermesteren løn, mens man går på skole. Lærermesteren får refunderet omkring 84% af ens løn under skoleopholdet. Og det vil sige, det koster en lille smule for landmanden at have en elev på skole, men størstedelen af lønnen bliver refunderet.